Jeg hedder Katrine Bagenkop, og jeg er traumeorienteret yogafacilitator i Frederikshavn, hvor jeg har min klinik Bagenkop Mind Body. Her arbejder jeg som integrativ terapeut, hvor jeg har fokus på både kroppen og sindet. Jeg arbejder typisk med mennesker, som har brug for mere ro, forbundethed og balance i deres liv. I min klinik der tilbyder jeg både gruppeforløb og individuelle traumeorienterede yoga-sessioner. Jeg arbejder både med børn, unge og voksne i min terapi. Og dem jeg typisk møder er mennesker, som har oplevet meget stress, depression, angst og har nogle udviklingstraumer med sig i bagagen. Og det jeg mærker, at tøjet virkelig kan, det er det her med at skabe et nærværende rum, hvor vi tager hensyn til kroppen og det tempo, som kroppen har brug for at være med. Lige her, lige nu. Det handler om en indefra og ud proces. Så det, den her traumeorienterede yogauddannelse, den virkelig har givet mig som terapeut, er en endnu dybere forståelse for, hvor meget kroppen den egentlig husker. Og hvad der sker, når vi begynder at mærke vores åndedrag, kroppens rytme og tempo. Så har du lyst til at høre mere om traumeorienteret yoga her hos mig, så ræk ud til mig, og vi tager en snak sammen.